Nu har regeringen siddet i knap lidt over 100 dage. Derfor har vi nu sat dig i stævne, udenrigsminister Anders Samuelsen. Tak fordi du var kommet. Velkommen til. Anders Samuelsen, regeringen har fyldt 100 dage. Men hvis vi lige begynder med at tage et status på det sidste år. Fordi det begyndte jo, kan man sige, at gå galt. Eller vil nogen sige, da landbrugspakken ligesom begyndte. Det gik jo meget godt og fredeligt, indtil de konservative væltede Eva Kjær Hansen. Og så begyndte det ligesom at stå i stå. Hmm. Og regeringen vælger så at udskrive de her skatteforhandlinger, der skulle ligge i foråret 2016. Og I begynder så at komme med de her ultimative udmeldinger om topskat. Ja. Hvorfor var det så vigtigt, altså topskat var så vigtigt, at det skulle gøres til et kabinetsspørgsmål? Det er fordi, at når man er et af mange partier i opposition, så bliver man nødt til at vælge sin kampe. Og det vi ved fra al forskning, det er, at den mest effektive måde, man kan lette skatter på, og få mest muligt ud af det, hvor det ikke koster ret meget at gøre det, det er at gøre noget ved topskatten. Og derfor så var vi fokuseret på den. I gjorde det her med 5% point til et ultimativt krav, og I nævnte en del gange i medierne, må man sige. Ja. Kunne man ikke have taget den diskussion inde i forhandlingslokalet? Hvorfor var det vigtigt at have den diskussion uden for forhandlingslokalet? Det var vigtigt for, at alle kunne forstå, at det var seriøst ment, at det var noget, vi mindre alvorligt, og det viser så også, at det blev bund og rundt nøglen til at finde en løsning. Altså, der var to løsninger. Den ene, det var, at vi fik det, og den anden, det var så det, vi fik genåbnet, som vi egentlig havde ønsket efter folketingsvalget, nemlig at komme i regering. Det lykkedes vi med at komme, og det er derfor, du kan sidde på mit ministerkontor i dag. Ja, det her var jo så mål, eller midlet til at komme til målet, som jo var at komme i regering, siger du. I regeringsgrundlaget for 2015, Venstre-regeringens alene, der står der, at regeringen har en ambition om at sænke skatten på den sidste tjent krone med 5% point. Yes. I det her regeringsgrundlag, som er det nye, som du har været med til at skrive, der står der, at regeringen, nu skal jeg lige finde noget her, at regeringen mener, at der er behov for at sænke marginalskatten, som er det samme som topskatten, mest muligt, og at vi skal reducere antallet af danskere, der betaler topskat. Lige præcis. Reducere lyder for mig lidt mindre konkret end 5% på det. Men det er det også. Men når det er ukonkret, så kan det også blive mere, kan du sige. Så det er et spørgsmål om at komme væk fra en taldiskussion og så over i nogle principper. Det er det, vi ønsker med det her regeringsgrundlag. Det er at vise, hvad er det for nogle principper, vi arbejder efter. Og det er klart, at Liberal Alliance ønsker at fjerne hele topskatten. Det er ikke alle partier i den her regering, der ønsker det, og derfor har vi fundet en formulering her, som alle kan stå bag. I skriver, at forslaget, der kommer i det, der hedder Jobreform 2, markant skal mindske antallet af danskere, der betaler topskat. Hvor markant er det? Hvor mange færre vil du have, der skal betale topskat i Danmark? Jamen, jævnfør det, jeg lige sagde før, med at undgå at have et fokus på tal, så er det de principper, som vi arbejder efter, og når vi så lægger vores konkrete forslag frem, så kan du få svaret på det. Nu siger du det der med, at det her var midlet til at komme i regeringen. Hvad er det, der er så interessant ved at kunne sidde her i et ministerkontor? Det er jo, at hvis man sidder i opposition, så sidder man hele tiden og venter på, hvad der er regeringens udspil. Og det er så det, man kan forholde sig til, og så kan man prøve at justere det, så det bliver en lille smule mere af det, man gerne vil selv. Når man sidder i regeringen, så sidder man og skriver udspillene, som de andre så skal forholde sig til. Og det er klart, at det giver en langt større mulighed for indflydelse, udover at man også sidder på hele den del, der hedder bekendtgørelse og cirkulære, altså hvordan skal loven sådan konkret udmøntes efterfølgende. Det gør man jo ikke, når man har indgået forlig, så er man ligesom, så er det overstået. Men når man sidder i regeringen, så er man med til i langt højere grad at påvirke, hvordan embedsapparatet gennemfører tingene, og hvordan institutionerne får rammer for det arbejde, som de skal lave. På pressemødet på Marienborg, da I præsenterer den nye trekløverregering, der siger du, at det her det er Danmarks mest liberale regering nogensinde. Mm-hmm. Skal vi måle det i resultater, eller skal vi måle det i udspil? Det skal I blandt andet forhåbentlig også måle i resultater, men det er vigtigt, at man også gør det i udspillene, fordi det viser jo en retning, og det skaber en form for debat, som vi ikke har haft tidligere. Altså når vi spiller ud og siger, at vi vil gerne have fjernet, eller givet mulighed for, at Uber kan køre i Danmark, så ved man, at der er en regering, som er liberal, og som ønsker at gå i den retning. Og så har de andre jo, så er de bragt i en situation, hvor de skal argumentere for, hvorfor det ikke skal være sådan. Så udspillene er med til at definere en værdidebat, som er vigtig, og derefter så skal vi selvfølgelig også måles på resultater, og jeg er sikker på, at når vi når frem til næste folketingsvalg, så vil man opleve, at licensen er blevet lavere, at skatterne er blevet sat ned, at registreringsafgiften er blevet lavere, at der er kommet mere plads til frihed i de offentlige institutioner, at vi har fået mindre bureaukrati, og det er sådan nogle ting, vi skal måles på, for det er konkrete skridt i den rigtige retning.
I skriver flere gange i regeringsgrundlaget, at I tror på, at bredt samarbejde i Folketinget er nødvendigt for at sikre parlamentarisk stabilitet. Den mest liberale regering nogensinde, og et bredt flertal i Folketinget. Det lyder lidt for mig lidt modsigende, fordi hvis I vil have et bredt flertal i Folketinget, så må I jo komme på kompromis med nogen, som ligger til venstre for de radikale. Men sådan er det i et land som Danmark, som er præget af, at man næsten altid har mindretalsregeringer. Det, der bare er vigtigt den her gang, det er, at nu kan man se, hvad regeringen vil. Den spiller ikke ud med kompromisforslagene. Den starter med det, den allerhelst gerne selv vil, og som de tre partier kunne blive enige om, og så forhandler vi derfra. Nu er du udenrigsminister, ja. Og jeg vil næsten vide på, at du og Søren Pape selv har kunnet vælge mere eller mindre, hvad for et ministerie I gerne vil sidde i. Hvorfor har du valgt det her ministerkontor? Fordi at på mange måder, så er det, der foregår i udenrigspolitikken, totalt definerende for, hvad for nogle muligheder du og dine kammerater, dine forældre, din familie har at skulle leve under i fremtiden. Det er uanset, om vi taler om Ruslands indflydelse i forhold til vores nærområder, Tyrkiet, om de er tæt på eller på vej væk fra Europa, Balkan, Mellemøsten, hvor der var arabisk forår tidligere, hvor der nu er kæmpe krige, Brexit, Trump som ny præsident, arktiske spørgsmål, hele vejen rundt, kombineret med eller under en hat, som hedder globalisering. Og jeg vil gerne være med til at fortælle den gode historie om globalisering, nemlig at det har gjort os alle sammen rigere. Det har reddet ufattelig mange mennesker ud af fattigdom og ind i middelklassen. Det har gjort, at langt flere børn og unge i dag får en uddannelse, ikke analfabeter. Der er så mange gode historier, som vi glemmer at fortælle omkring globalisering. Globaliseringen er rammen for de muligheder, som vi skaber for hinanden. Den globalisering skal selvfølgelig kombineres med den rigtige form for regulering. Og der mener jeg, at Udenrigsministeriet er et fantastisk centralt sted at stå. Det er jo også et handelsministerium. Det er ikke bare, altså, et Udenrigsministeriet indeholder også handelsministeriet. Og hvad er det, vi skal leve af i Danmark? Vi kan ikke leve af, at alle arbejder i børnehaver eller skolelærer. Det er et fundament, som skal skabe de dygtige mennesker, som sørger for, at vi har noget, vi kan eksportere, noget viden, som vi kan leve af. Så tingene skal gå hånd i hånd. Lad os lige vende tilbage til globaliseringen om et øjeblik. Du siger muligheder. Udenrigsministeriet er med til at sikre og skabe de muligheder, vi alle sammen har. Ja. Kan du uddybe det? Jamen, for eksempel når vi engagerer os aktivt og sender fremskudte tropper til Estland for at sikre, at russerne ikke kommer for tæt på os. Det er et eksempel på en del af Danmarks udenrigspolitiske strategi. Det er med til at sikre, at vi ikke får ubudne gæster i Danmark. For eksempel når vi engagerer os i Ukraine, og hjælper dem med forhåbentlig ikke at falde sammen og dermed falde i russernes hænder, men at de kan stadigvæk søge vejen mod Europa. Det er et eksempel på, at vi skaber bedre nærområder, og fremover selvfølgelig også lande, som vi kan handle med, når de bliver stærkere. Når vi engagerer os i forhold til Mellemøsten og migrantstrømmene, så er det jo også noget, der påvirker helt konkret. Hvis vi kan løse de der problemer, så er det også noget, som gør noget i forhold til, hvad vi skal bruge penge på i Danmark, hvordan vi vælger selv, hvem der kommer til Danmark, i stedet for, at vi er nødt til at tage imod dem, som kommer herop, og de stærkeste, som finder vej, og efterlader de svageste et andet sted. Og sådan kan jeg blive ved. Forholdet til, hvordan vi håndterer Brexit, hvis vi ikke får lavet en god aftale, og det foregår i høj grad også gennem Udenrigsministeriet, så kan det komme til at koste danske arbejdspladser. Trump, den nye præsident i USA, jeg kunne blive ved. Så det, jeg hører dig sige, det er alle de her ting, som for nogen måske vil virke rimelig fjernt. Altså, det er jo ikke noget, der lige direkte, kan man sige, på højre også. Det handler om økonomi, og at vi gennem økonomien får mulighed for selv at producere hjemme. Nej, det handler både om økonomi og værdier. For det handler også om at kæmpe for de danske værdier rundt om i hele verden. Det er klart, at jo mere frihandel vi har, jo mindre slås vi. Jo mere vi respekterer internationale spilleregler, jo færre bliver tortureret. Jo færre, der bliver tortureret, det er jo bare et billede på, at jo færre er i en situation, hvor de har behov for at flygte. Og sådan kan vi blive ved. Verden hænger sammen. Verden er mere flad, end den var tidligere. Men det giver også nogle fantastiske muligheder. Og den generation, som du er en del af, der vil være langt flere af jer, som vælger at rejse ud i verden i en periode, end den generation, jeg var en del af. Og hvis man går en generation længere tilbage til mine forældre eller bedsteforældre, så var der stort set ikke nogen, som havde mulighed for at udleve deres drømme på den måde. Men i jo højere grad vi formår at udbrede demokrati og frihed, jo større er muligheden for, at I får lov til at opfylde præcis det liv, som I gerne vil, og ikke det liv, som jeg mener, I skal leve. Lad os meget lige kort ramme Trump, du nævner ham selv. Hvilke konsekvenser har valget af USA's nye præsident for Danmark langvej som kortvej? Det ved vi ikke nu. Det ved vi ikke nu. Nej. Hvornår tror du, vi vil vide? Vi ved lidt mere hver dag, der går, men vi ved det ikke endnu, fordi at nu skal han først have sammensat sin administration, og så skal vi se, hvad de konkrete politiske forslag bliver. Så lad os tale om globaliseringen, du nævner selv her.
Mange vil måske sige, at den politiske vælgervandring, der sker altså med Alternativet herhjemme, Trump i USA, Brexit i Storbritannien, udspringer af en folkelig skepsis imod globaliseringen. Det er rigtigt. Men omvendt så ved vi også fra alle målinger, at op mod 50-70% af danskerne ser frihandel som en kæmpemæssig mulighed. Det, der er en tendens til, det er, at vi hører kun den anden stemme. Derfor er det vigtigt, at der også i Udenrigsministeriet sidder nogen, der tør tale om de ting, som giver os muligheder. Hvis vi så helt afslutningsvis lige skal vende tilbage til det her med de 100 dage, så har det jo været 100 dage, som har været præget af kritik af Liberal Alliance i regeringen. Det er da klart. Vi har haft en hets mod blandt andre ældreminister Thyra Frank og også transportminister Ole Birk Olesen. Mm. Hvis vi lige hæfter os ved Thyra Frank, så kan vi i Radio 24/7 kan lige berette, at den kritik, som blandt andet Socialdemokratiets Astrid Krag har rettet mod Thyra Frank, egentlig ikke har været faktuelt berettiget. Det er rigtigt. Synes du, at Astrid Krag skylder Thyra Frank en undskyldning? Det tror jeg, vi skal alle være op til Astrid Krag. Jeg ved godt, hvad jeg ville have gjort, hvis jeg var hende. Og hvad med alle de medier og politiske kommentatorer, der har været med her? Har de en del af ansvaret? De har også behov for at tjene løn, og en af måderne, de gør det på, det er at være meget skarpe i tonen og måske være med på at overdrive nogle ting, og så knap så tydeligt, når det er, at tingene de bliver afsløret, og de rette forhold kommer på plads. Sådan er det. Det skal man leve med som politiker, det er en del af situationen. At der er nogen, der kritiserer den nuværende regering, det er jo nok ikke så underligt. Vi har 53 mandater ud af 179, og alle de andre end de 53, de synes, at måske det er en dårlig del lige os, der sidder i regeringen, og derfor er der selvfølgelig god plads til, at de kan kritisere, og sådan er det at leve i demokrati. Hvis du skal fremhæve én ting, som I har fået gennemført de sidste 100 dage, og sætte et ord på det, hvad du mener, beskriver de sidste 100 dage bedst. De behøver ikke nødvendigvis at hænge sammen. Hvad siger du så? Et mere liberalt Danmark. Et mere liberalt Danmark. Det er også noget, du mener, I har gennemført, hvis vi kigger på de 16 aftaler, I har fået igennem. Taxalovgivningen er et konkret eksempel på, at vi havde tre ønsker til noget, der skulle liberaliseres. Vi fik de to af dem igennem. Det sidste, det kunne vi ikke. Det var det om Uber. Men det blev mere liberalt, end det var før. Så ja, det er den måde, vi arbejder på. Og hvis vi så, nu er det jo Ole Birk Olesen, der sidder på transportministeriet, han bliver jo kritiseret for nu noget med postvæsenet, ikke at give. Men det er det samme igen, og sådan vil det være, at der er nogen, som har en interesse i at skabe ministerstorme. Det får de opmærksomhed på, og det er en del af det politiske spil. Helt afslutningsvis, hvad ser du mest frem til at arbejde med nu? Jeg ser frem til at fortsætte at arbejde med globaliseringen og alt det, der ligger under den hat, der hedder globalisering. At sikre, at Danmark kommer godt ind i fremtiden. Sikre, at vi får de rammer, som gør, at vi kan konkurrere. At iværksættere kan give den gas og skabe nye arbejdspladser til gavn for os alle sammen. Der er rigtig meget, som skal flyttes i Danmark. Vi kan gøre det ret nemt, og jeg glæder mig til at være en del af den proces. Og hvad er Danmarks største udfordring? Det er, at vi ikke kan skaffe flertal for de nødvendige reformer. Anders Abelsen, tusind tak, fordi vi måtte komme.